Så vi har i matematik lavet et projekt, hvor vi skulle lave et 3D-banner i planen. Ligesom til fodboldkampe kan man se banner bag målene, som synes at stå op, men når man ser det samme banner fra for eksempel sidelinjen, jamen så ser man altså, at banneret rent faktisk ligger ned. Så den store udfordring i dette projekt var at finde metoden, hvortil vi skulle lave matematiske beregninger og få et bogstav eller et ord i planen til at synes at være et bogstav eller et ord i rummet, som ville stå op. Så hvordan gjorde vi? Ja, vi startede altså med at gøre os nogle overvejelser om, hvordan projektet overhovedet kunne lade sig gøre. Vi kom ind på forskellige årsager til, at vores valgte bogstav, som var et H, kunne synes at stå op, selvom det rent faktisk lå ned. Heriblandt snakkede vi om skygger, som kunne være årsagen til det. Men vi vidste jo også godt, at vi skulle bruge noget matematik til at lave vores 3D-bogstav i planen. Så her prøvede vi at visualisere hele scenariet for os, hvor vi gik altså op bag det ene mål i skovbakken og kiggede ned på banen, hvor vi forestillede os, hvordan et stående H ville se ud. Vi endte med at komme frem til forestillingen om, at et stående objekt ville dække en større del af gulvplanen set fra en givet position, end et liggende objekt ville fra den samme position. Så altså hvis vi skulle lave et objekt, som synes at stå op, men i virkeligheden lå ned, jamen så skulle vores liggende objekt altså dække det præcise område af gulvplanen, som det helt samme objekt ville gøre, som var stående. Og det kan vi også her se på billedet heroppe, hvor vi har illustreret det lidt. Så til sidst så indførte vi altså et fiktivt koordinatsystem i rummet inde i hallen, hvor vi bestemte nulpunktet til et givet sted på vores H. Herfra målte vi afstanden fra nulpunktet til vores valgte kameraposition via en ret linje langs gulvet hen til muren under kamerapositionen, og derfra en ret linje op langs muren til kamerapositionen. Altså fik vi bestemt vores kameraposition. Vi besluttede til sidst 12 karakteriserende punkter til vores H, og til hver af de punkter, der bestemte vi endvidere vores koordinatsæt. For at bestemme vores H skulle vi først igennem nogle beregninger. Man kan jo sige, at det handlede om at beregne, hvor skyggen på ens bogstav ville ramme gulvplanen. Man skulle forestille sig, at ens bogstav skulle stå op, og herefter så skulle man så bestemme størrelsen på bogstavet for at give de fiktive koordinater. Og jeg vil her kort gennemgå, hvad det var, vi skulle beregne for at bestemme vores fiktive punkter til H'et. Allerførst så angav vi vores punkter for kameraposition, og så de karakteriserende punkter på vores H. Og dem definerede vi så i Mabel. Og herefter så bestemte vi en retningsvektor for hver af de punkter. Og en retningsvektor, den bestemmes jo ud fra 2 punkter. Og her vil jeg lige vise et eksempel, hvordan vi bestemte den for den første punkt for eksempel. Vi tog vores kameras punkt, som var 21,42, 0 og 7,25. Og den minusede vi så med vores punkt for vores punkt 1, som er 0,0,0. Og det fik vi så til en retningsvektor på 21,42, 0 og så 7,25. Og vi gjorde så ligeledes på samme måde for alle de andre retningsvektorer, altså på de her punkter. Og da vi så nu kendte en retningsvektor for punkterne, så kunne vi så bestemme linjestykket m for hver punkt. Og det er så givet på parameterfremstillingen. M, x, y lige med x0, y0, z0 plus t, og så retningsvektoren. x0, y0, z0, det er jo vores punkter på p. Altså, det vil så sige, det var disse punkter her, hvilket i Mabel, som vi havde defineret her. Og da ved skæringen med x-y-planen, så ville jo z være lige med 0. Så her sætter vi så z lige med 0 for at bestemme t. Og så viser jeg lige et eksempel for vores første punkt igen her, så hvor vi bestemmer linjestykket m på det første. Og her ved z, så sætter vi den lige med 0 og isolerer for t, og t er så 0. Og derefter så indsætter vi t, eller 0 ind på t's plads, ind i parameterfremstillingen. Og derved så får vi bestemt endelig punkt. Så det vil sige det punkt, hvor den vil så ramme, hvor skyggen vil ramme. Og det gjorde vi så ligeledes på samme måde
på alle de 12 punkter her, hvor vi fandt deres linjestykker M, og vi satte z lige med 0, og vi regnede t, og satte det ind i parameterfremstillingen, og fik det endelige punkt. Og det endelige punkt der, det beregner vi så her. Og ud fra det, så kunne vi så lave vores H, eller vi kan sige skyggen af H'et. Jeg er sluttet af med at vise de endelige punkter for vores H, og jeg vil nu forklare, hvordan vi fik de punkter overført til virkeligheden. Vi startede med at rulle vores papirer ud, og derefter målte vi punkterne op på papiret og fik tegnet vores streger, så vi fik dannet det H, som vi havde planlagt. Vi klippede nu vores H ud, og vi kunne allerede der se, at vores H var meget asymmetrisk. Og vi var derfor spændt på, hvordan det egentlig ville se ud, når vi fik det placeret rigtigt i hallen. Vi gik derfor over til hallen og fik placeret vores H i vores nulpunkt, som er her. Frederik gik op til vores kameraposition og fik taget nogle billeder, og vi var spændt på, hvordan 3D-effekten den egentlig ville være. Vi kan her se, at vi fik den ønskede 3D-effekt, og vores projekt nu er vellykket. Vi kan derudover se, at vores H ligner, at det er lige bredt og lige langt, og det ser meget symmetrisk ud, hvilket vi var lidt spændt på, om det var. Og hvis vi så lige tilføjer, at H'et havde altså en højdeforskel og en højde- og breddeforskel på over 1 meter, så er vi ret overrasket over resultatet. Vi fandt derudover, hvis vi vendte vores H 180 grader, så ville vi ikke få den samme 3D-effekt. Vi kan se her, at vores H er langt fra asymmetrisk i forhold til vores H, da det vendte rigtigt.